Lige om lidt, så går Sten til at rocke os på og spiller. Og så lidt senere, så kommer John D-Ban. 18 tror jeg, det er, at Jacob Jensen skal spille. Og så kommer Jeanette og Rødderne også. Så vi håber rigtig meget, at I vil hygge jer. Så have en rigtig god fest. Yeah!